Det var dog besynderligt. Den er der jo ikke. Goddag. Goddag. Hvordan går det? Det går slet ikke. Det har slet ikke gået lang tid. Men hvad er der dog sket med din have? Ja, hvad er der dog sket? Den er der ikke. Er du vist på det? Ja, enten er der en hale der, eller så er den der ikke. Og din er der ikke. Men hvad er der da? Der er ingenting. Det må jeg dog se på. Jeg tror, du har ret. Selvfølgelig har jeg ret. Du må klæde den et eller andet sted. Der er sikkert nogen, der har taget den, hvor det ligner den. Æsel! Jeg, Peter Plys, vil finde din hale til dig. Tak, Plys. Du er en virkelig ven. Ikke som visse andre. Har du set den? Nej, men jeg vil gerne hjælpe med at finde den. Så går vi hen og spørger Ulle, for hvis der er nogen, der ved noget, så er det sandt Ulle. Ellers mit navn er ikke Peter Blys, og det er det jo, og dermed ser jeg nok jer. Kom. Ja. Kom nu, Grisling. Der kommer Blys. Er du med, Grisling? Ja, jeg er med. Kom nu. Værsgo at ringe, om svar ønskes. Værsgo at banke, om svar ikke ønskes. Ulle, jeg ønsker et svar. Det er Plysbjørn og Grisling. Halløj, Plys og Grisling. Hvordan står det til? Meget dårligt og trist, for Æsel har mistet sin hale. Ved du, hvor vi kan finde dem? Ja, den ordinære procedure i slik kasus er følgende. Hvad procedure? Hvad er det med de nære prostedyr? Det betyder, det skal man gøre. Nå! Hvad vi skal gøre er følgende. Først instituerer vi en pris, så... Et øjeblik. Hvad er det, vi skal med den pris? Du nøs lidt, og du er ved at sige det. Jeg nøs ikke. Ja, Ole, det gjorde du. Noget for lov. Jeg nøs ikke. Man kan ikke nys uden at vide det selv. Ja, man kan ikke høre det, hvis der bliver nyst. Jeg sagde, først instituerer vi en pris. Nu nøs du igen. Jeg hørte dig også. Du er nøst. En pris. Vi skriver på en plakat, at vi vil give en pris til den, der kan finde Esses hale. Og jeg vil skrive plakaten, for det var ham, der skrev den til mig, der sidder på træet. Så I den? Nej, nej. Så I den ikke, så kig det lige. Det er en fin klokkestreng, ikke sandt? Jo, det minder mig om noget. Hvor du fået den fra? Jeg har altså også set den før. Jeg fandt den ganske tilfældigt i skoven. Den hang over en busk. Først træk jeg i den, og der skete ikke noget. Så ringer jeg igen meget højt, og der er ingen tid til at bryde sig om den, tog jeg den med hjem. Ulle, du tager fejl. Der er nogen, der bryder sig om den. Hvem? Æsel. Min kære ven Æsel. Han er meget glad for den. Glad for den? Ja, han kan ikke godt være den. Nå, men så må vi jo nok hellere tage den med tilbage til ham. Jo tak. Så farvel, Ulle. Farvel, Ulle. Farvel, Plys. Farvel, Grisling. Plys? Ja? Jeg skal hjem og vaske tøj. Farvel, Plys! Farvel, Grisling! Æsel! Æsel! Jeg har fundet din hale. Tak, Plys. Jeg kan ikke få den på. Jamen, skal jeg hjælpe dig? Jo, tak. Sådan. Nu sidder den, som den skal. Er du sikker på, at du har vendt den rigtigt? Det føles mærkværdigt. Ja, så kigger jeg på det igen. Er det bedre nu? Ja, tak. Det føles mere som en hale nu. Tak, Plys.
Hvem fandt halen? Der manglede en halen. Oppe hos herr Ole, der ville den skjule. Jeg sagde pys, fordi jeg er et lys. Godmorgen, Jakob. Godmorgen, pys. Jeg kan ikke få min ene støvle på. Sikke noget. Kan du ikke sætte dig og lade din ryg mod vingen? Jo. Sådan. Ja. Sådan på. Hvad skal vi så? Vi skal alle sammen på en ekspedition. Tak skal du have, Flis. En esposition? Sådan en har jeg aldrig været på. Ekspedition. Du dumme gamle bjørn. Kan du ikke høre dig, at det er i det? Nå jo. Vi skal opdage Nordpolen. Hvad er Nordpol? Det er sådan en, man opdager. Nå, sådan. Er bjørn god topdagen? Ja, selvfølgelig er de det. Og grisling og æsel. Om alle sammen. Det er de alle sammen med, betyder, at det er en ekspedition. Sig til de andre, de skal holde sig parate. Så tager jeg efter, om mit gevær er i orden. Og vi må alle sammen tage proviant med. Hvad for noget? Noget at spise. Nå, jeg synes, du sagde proviant. Nu går jeg hen og siger det til dem. Okay. Grisling, nu skal du bare høre. Vi skal alle sammen på en esposition, og vi skal noget spise med. Vi skal opdage noget. Hvad er det, vi skal opdage? Tænke. Et eller andet. Det er vel ikke noget vildt? Altså, Jacob talte ikke om, det var noget vildt. Han sagde bare, at en esposition var et eller andet med det. Ja, men det kan jo ikke bide. Men har den tænder? Nå, hvis Jacob tager med, så er det helt godt. Jeg finder lige noget at spise, så er jeg klar. Så henter jeg æsel og ule. Lad os komme afsted. Jeg mener nu, det er meningsløst. Jeg vil slet ikke med på denne expo, hvad det nu er. Jeg gik kun med for at være venlig. Jeg forstår godt, æsel. Og hvis man spørger mig... Jeg spørger ingen. Jeg siger kun min mening. Vi kan lede efter Nordpolen, eller vi kan lege brug brille med et pindsvin, et æren og en halv myrerede. Jeg er ligeglad. Ikke alt det snak. Afsted! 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 Godt, lad os drage afsted. Men jeg vil ikke høre noget brok bagefter. Nordpolen, I vandrer på rad. Ule, grisling og pys med flere. Det er noget, vi opdager, sagde jeg med glad. Til ule, grisling og pys med flere. Vi er alle sammen kæft på vej. Men hvor polen er, det aner vi ej. Hurra for ule og pys med flere. Hurra for ule og lys med flere. Vi er et farligt sted. Shhh. Det er lige sted for et baghold. En armbus. Hvad for en busk? En tørnebusk? Kære plys, ved du ikke hvad en armbus er? Ule, plysens væskene var helt privat. Og du behøver ikke... En armbus er en slags overraskelse. Det kan en tørnebusk også være. Plys, en armbus er en slags overraskelse. Det er en armbus, hvis nogen farer på dig. Det er en armbus, hvis nogen farer på dig. Det har jeg en dag prøvet, hvor jeg kravlede op i et træ for at finde honning. Nej.
faldt jeg ned. Og straks var der en tornebus, der fod på mig. Nej. Det tog mig 6 dage for alle tornene ud igen. Det var meget behageligt. Ja, altså, plus vi snakker slet ikke om tørnebuske. Jeg gør. Vi skal denne vej. Vi bliver nødt til at hoppe fra stup til stup. Pas på, ikke falder i vandet. Mm. Jeg ved altså ikke helt, om jeg tør. Det ser meget, meget svært ud. Kom bare, Krisling, der sker ikke noget. Mm. Nej, jeg tør ikke. Jo, kom bare, Krisling. Det er meget farligt. Krisling, tag min hånd. Jeg falder i. Kom. Jeg var slet ikke slet, Ule. Kom så, Asel. Ja, på vej. Kom lige, Ule. I andre bliver her. Jeg ville ikke have, at de andre skulle vide det. Nej, men selvfølgelig ikke. Det er bare... Jo, ser du, Ule. Du skulle ikke vide, hvordan Nordpolen ser ud. Ja, det er jo spørgsmålet. Jeg har vidst det engang, men jeg har ligesom glemt det. Det er meget mærkeligt, for jeg har ligesom også glemt det, selvom jeg også har vidst det engang. Jeg forestiller mig, at det bare er en pol, altså en pæl, som er stukket ned i jorden. Selvfølgelig er det en pæl, når man kalder det en pæl. Og er det en pæl, så tror jeg nok, den er stukket ned i jorden. For hvor skulle den ellers være stukket ned? Ja, det tror jeg nemlig også. Nu er spørgsmålet bare, hvor står den? Ja, det er det, vi er gået for at finde. Ja. Kom så, Krisling. Man gør sådan her. Er det sådan her, man svømmer? Ja. Hurtigere! Åh nej, dog! Krisling! Krisling! Hvad er det, min? Ja! Krisling om at skynde sig. Min hale er blevet kold. Meget kold. Jamen, Hæsel, jeg er lige her. Jeg er begravet op. Det var akkurat, hvad jeg ventede. Følelsesløs. Det er, hvad den er. Stakkels gamle Hæsel. Nu skal jeg sørge. Tak, Jakob. Du er den eneste, der lader sig til at forstå sig på haler. De andre tænker så slet ikke om. Hyp med Hæsel. Er det nu bedre? Ja, det føles mere som en hale nu. Plysvand Nordpolen. Er det ikke godt gjort? Er det den? Ja. Er det den, vi skulle finde? Ja. Ja, det blev i hvert fald lidt regnvejr. Kom her. Vi mangler et skilt. Sådan. Nordpolen opdagede plys. Plys fandt den. Hvad skal vi nu? Ingen sted. Så lad os gå derhen. Hvad holder du allermest af at lave, Plys? Hvad holder jeg allermest af? Tænke. Hvad holder allermest af i hele verden? Anna og jeg, Kristian, skal ind og besøge dig, og du så siger, hvad, har I lyst til en lille smukmunds mad eller andet? Og jeg siger, jo, det vil være rart. Hvad mener du, Krisling? Og dagen er sådan rar og syngende med solskin og fugle. Ja, det holder jeg også rigtig meget af. Men hvad holder allermest af, er jo ingenting. Hvordan laver man ingenting? Jo, det er når folk råber efter en, netop som man kan at gøre det. Hvad laver du, Jakob? Og man så siger, ingenting. Nå, sådan. Det er bare at gå sådan og lytte til alle de ting, som man ikke kan høre. Og være ligeglad med det alt sammen. Plys? Ja? Når jeg nu, plys. Ja, Jakob?
Nu kan jeg aldrig mere sådan lave ingenting. Aldrig mere? Nej, ikke ret tit. Det får man ikke lov til. Hvad er der, Jakob? Plus, når jeg nu ikke sådan kan lave ingenting mere, vil du så under tiden komme herhen? Kom mig? Ja, plus. Kommer du så også? Ja, plus. Det lover jeg. Det er godt. Plus, lov at du ikke vil glemme mig. Selv ikke, når jeg bliver 100 år gammel. Tænke, tænke, tænke. Hvor gammel er jeg så? 99. Jeg lover det. Plus, hvis jeg ikke er helt sådan til den tid. Hvis jeg... Plus, hvad der end sker, så vil du forstå, ikke? Forstå hvad? Ingenting. Kom. Hvor her? Det er lige meget. Kan vi få teknikerne op? Så flyttet. Så er den ramt trapstuen.